Hej alle sammen og velkommen til den her video. Igen, mig og Jonas spiller. I dag spiller vi Rocket League random spil. Det er ikke helt vildt random. Vi sagde også i går, at vi vil spille de her spil, så det giver mening. I dag, der kommer vi bare til at spille Rocket League. Der kommer måske en video ud i morgen eller i overmorgen. Vi har skrevet, at vi kommer til at uploade 2, 3, 4 gange om ugen. Måske 5, hvis vi er heldige. Måske 7, hvis det går meget godt. Nå, 1-0 til dem. Fint nok på et backwards goal. Jeg kan ikke helt se, hvordan at de kunne få den ind der. Selvom det var en rimelig stor chance, men godt mål alligevel. Her bliver Jonas bollet i røven. Fint nok. Det siger ikke noget. 1-1. 2 minutter og 20 sekunder tilbage. Vi har en chance. Udover de har spillet mega godt tidligere i den her kamp. Så vi var sådan lidt, har vi en chance, har vi en chance. Det kunne godt være, vi havde det. Godt være svært, vi ikke havde. Men her får de bolden lagt ind, får den rullet ind i væggen, og så sker det her. Så står der 2-1 til dem. Godt mål. Der er ikke meget godt her alligevel. Jonas han vidste godt, at vi har tabt, så han tænkte, vi laver et selvmål. Vi har tabt. Der er ikke nogen grund til at prøve, så vi laver bare et selvmål. Så den kamp endte 3-1. Der skete ikke meget mere i den der kamp. Det sidste der skete, det var at Jonas han får chancen at rammer på sidevæggen. Han får ramt på den, og så står der 3-2. Ikke rigtigt fordi det hjælper på nogen måder, men han scorede. Så det er da positivt. Her har vi mig, som skyder, rammer stolpen, og rammer stolpen igen. Altså, okay, det var sgu da sjovt. Lort. Her senere får jeg lagt bolden ind over. Jonas han nåede ikke derind, så jeg tog selv chancen og skød. 1-0 til os. Her igen. Jonas får lagt bolden ind over. Den ligger godt op i luften, men jeg venter på, at den kommer ned i jorden. Nu rammer den. Godt skudt ind i målet. Jonas får sidst, jeg får målet. Bedre kan det ikke være. Her tager jeg et langskud. Rammer mål. Får en hat-trick. Der er ikke meget at sige det. Jonas han får den der, og jeg får under den. Og så scorer han. 4-1, 2 minutter tilbage til dem cirka. De kan ikke rigtig nå at vinde nu. Altså vi var sådan, okay vi har vundet. Vi behøver ikke rigtig at prøve så meget mere. Men det gjorde vi heller ikke. Jonas tager et skud, rammer stolpen. Talia, der kigger op i venstre hjørne. Ja, I så det. Talia, der ikke gjorde det. Synd. Nå, nu får de en chance igen. Bang. 4-1. Så er vi sådan, jamen de har ikke en chance, vi har vundet, vi behøver ikke engang at, tænke på det. Her får de, jeg får lagt bolden op på et aerial hit, Jonas kører ind under den, jeg tager skuddet, 5-1 til os, de har ikke en chance, de har tabt fint nok, vi spiller bare kampen færdig og håber på, at alt kommer til at gå godt. Så lige efter det, så endnu et mål. Nu står der 6-1 til os. Den kamp var puttet i posen og var taget ud som et W. A.k.a. et win. A.k.a. en sejr. Så det var fint nok, vi har vundet den kamp. De får selvfølgelig lige den sidste chance der. 6-1. 6-2 selvfølgelig. Og det er den her kamp, der er færdig nu. Hvis I kunne lide den, så må I gerne smide et like. Læg en kommentar. Hvis I ikke kunne lide den, så må I gerne lægge en kommentar, hvorfor I ikke kunne lide den. Det kan være, der kommer noget zombies ud her om snart. Måske i morgen, måske i overmorgen. Men det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Hej hej.